die hat zu zerbücken. John han er nemlig sådan en egoist, som bare kun finder gave for sig selv. Det er helt klamt. Det skisser jeg godt. Pas. Jeg synes, den står godt i hår. Ja. Og Bjarne, så skylder jeg dig en øjevås. Jeg gør det. Sagen er den, at vi skal sige, at synge Lemmer. Rune Lydiksen, han skal synge Lydiksen. Ja, så er det udtalt. Lydiksen. Lydiksen, han skal synge Fool's Garden, Lemon Tree, på karaoke bar i Finland, der hedder Saloon Bankuri. Jeg tror helst ikke, jeg vil sidde her. Jeg har lige lavet en kold ballon. Altså, jeg fik jer der. Altså, jeg skal lige stå. Så vandt John lige. Nej, nej. Jeg har ikke givet op endnu. Jeg tager det ned med alt det. Kommer lige at blive lidt. Efter noget tid, så der var body slam igen. Eller så. Eller kolbyt eller hvad vi nu. Er kampen ikke snart færdig? Nej. Det er det en 24 timers vel. Hvis du stod i luft om, hvad du så gør, der skal du. Are you filming? Hallo! Hallo, situationen er den, at Martin har glemt sin paskort på til anden gang. Og det gør så, at Martin og den paskort ikke kan komme til Danmark. Så Martin og den paskort bliver sgu bare her. Han bliver blevet eksporteret til Finland. Jeg starter i skole. Det kunne jeg egentlig kunne sagt for Martin med. Men det gør vi ikke. Men det gør vi ikke. Nej, jeg er overhovedet ikke klar. Jeg sagde, jeg ikke var klar. Du skal ikke lave noget. Den assistenten, du er ikke klar med, så det er den, der har jeg. Det er lidt svært. Fordi Morten Gram ikke er stærk nok. Filmer du? Hello, John. Okay, fuck. Fuck. Fuck you. Fuck you too. Fuck you. I don't like you. I don't like you. And I like this. But I like your penis. I like you. I like your sex. But no. She's not dying. Pick up, pick up. I think you want to. He's a very good dancer. Come to Morten. I need a dance one. I told you.
Morten, det kommer ikke på Facebook. Come on. Nej, det er sådan en kold snop. Rigtig nice med bolden. Det var nice. Hvorfor er det